I takt med, at vi bliver ældre, så aldres naturligvis huden på den måde, at man producerer mindre og mindre kollagen og elastin. Og det gør bare, at huden bliver tyndere, lidt løsere og lidt mere krebet. Og så kan man benytte sig af en behandling, der hedder Profilo. Behandling med Profilo gør, at den aldrende hud, der efterhånden bliver lidt tyndere og lidt krebet, bliver strammet lidt op og lidt mere plump. Altså man øger produktionen af kollagen og elastin, og det forbedrer simpelthen hudkvaliteten. Profilo består af hyaluronsyre. Meget høj koncentration af hyaluronsyre, som hurtigt, lige efter at man har injiceret det under huden, fordeler sig jævnt over den overflade, man nu har behandlet. Og det betyder bare, at den stimulerer på en større flade end for eksempel en skinbooster, som der minder mere om en filler, vil gøre. Behandlingen med Profilo foregår på den måde, at man beslutter sig for, hvilket område der trænger til at blive behandlet. Man kan i princippet behandle både ansigt, hals, hænder, faktisk hele kroppen kan man behandle med Profilo. Man lægger små depoter ind under huden, og de små depoter fordeler sig fuldstændig jævnt ud over den flade, man nu har behandlet. Man vil kunne se, at man er blevet behandlet med Profilo lige efter, fordi man har benyttet sig af en lille nål og lagt de her små depoter ind under huden. I løbet af 12-24 timer har de små depoter af hyaluronsyre fordelt sig ud i vævet omkring og starter med at stimulere til frisk kollagen og elastin. Produktion. Jeg anbefaler et kurforløb på to behandlinger med en måneds mellemrum. Max effekt af de to behandlinger ser man en måned efter den anden behandling. Jeg anbefaler, at man gentager det her kurforløb efter 8-12 måneder for at kunne opretholde den her stimulation af frisk kollagen og elastin produktion i kroppen. Og på den måde også vedligeholde det fine resultat, man nu har fået efter første kurforløb. Minimum 48 timer inden selve behandlingen bliver man inviteret ind til en konsultation, hvor man bliver vejledt og instrueret i, hvad handler den her behandling om, og hvad den kan for netop dig. Resultatet af en Profilo-behandling vil man allerede kunne se en uges tid efter første behandling, i og med at den hyaluronsyre, man har lagt ind, binder fugt, og det plommer ligesom huden en lille smule op, så de fine linjer bliver lidt blødere. Men selve hovedresultatet, det største resultat, ser man cirka 3-4 uger efter behandlingen. Jeg håber, det her har givet et lidt bedre indblik i behandlingen Profilo. Hvis du har yderligere spørgsmål, er du velkommen til at rette henvendelse til os. Ha' det godt.